Jeg hedder Denise. Jeg går på Vallekilde Højskole, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Indenfor i nogle store bygninger, og så skulle de male nogle krukker, og så skulle de male noget frugt. Og du må meget gerne spise. Jeg skal nok samle det op. Ja. Lige snart I kommer lidt ned i jorden, kan I se det? Så begynder der at komme noget rigtig godt ler. Og det der er med ler, det er jo, man kan måtte... Man kan faktisk bruge det der værktøj til at have noget ret sjovt. Jeg kender godt